Det jeg vil vise nu, det er, at de to bud på en definition af NP, de faktisk er enige. Og hvad mener jeg med, at de to definitioner af NP, de er enige? Jo, dermed mener jeg, at det gælder for et hvert sprog, at L har en polynomiel verifikator ved verifikator, hvis og kun hvis, at L kan afgøres af en non-deterministisk Turing-maskine med polynomiel tidskompleksitet. Og sådan et bevis, det er jo bevis for en biimplikation, så det har to retninger. Først så viser jeg den her retning. Når jeg viser den, så viser jeg den anden retning. Godt. Så nu viser jeg den her implikation, så altså antag, at L har en polynomiel tidsverifikator. Den kunne vi kalde for N. Og så vil vi lave en NTM. N, som afgør N. Her kommer den. Og det er, at der N, den bruger verifikatoren som deles en implementation. Den verifikator, den kunne vi kalde V. Og ideen er simpelthen, at vi lader en non-deterministisk maskine gætte et certifikat på input X. Der gætter jeg et certifikat. Se. Og dernæst, så kører jeg V med input X og bud på certifikat. Og svarer, hvad den svarer. Og lad os nu sige, at V har tidskompleksitet ind i kode, størrelsesorden ind i kode, jamen så kan C kun have størrelse. Stor ord ind i kode. Hvorfor det? Jo, fordi verifikatoren kan ikke nå at undersøge et certifikat, der er større end ind i kode i løbet af ind i kode skridt, så det giver ikke mening at prøve at lave et certifikat, der er større. Så det betyder, at tidsforbruget for den her maskine, det er i hvert fald her, når vi gætter et certifikat, så er det størrelsesorden ind i kode, så vi skal bruge størrelsesorden ind i kode skridt på at skrive certifikatet. Dernæst så kører vi vores verifikator, og det har jo tidskompleksitet, står ind i kode, som vi lige har antaget. Alt i alt så bliver det her tidskompleksitet stor ind i kode, og det er i hvert fald polynomielt tid. Hvad så med den anden vej på? Jamen, her skal vi vise, at hvis vi antager, at L er afgørbart med en polynomieltids non-deterministisk Turing-maskine N, så bygger vi en verifikator. Det skal være polynomiel. Så bygger jeg sådan en polynomiel verifikator for L. Og her der skal jeg spørge, hvad er certifikatet? For
for medlemskab af el. Jamen, for at finde ud af det, så lad os lige prøve at se, hvad er det nu, vi ved? Husk, at n, den accepterer en streng x, det vil sige, at x ligger i l, hvis og kun hvis. Der er en accepterende beregning. På input x. Det vil sige, at hvis nu vi kigger på det her beregningstræ, jamen så skulle der være sådan en accepterende beregning. Og hvor lang kan den være? Jo, den kan være lige så lang, som træet kan være højt. Det vil sige, at hvis nu at n har tidskompleksitet t af n, så kan vores certifikat højeste længde t af n. Og det vil så sige, hvis n den har tidskompleksitet t af n, som så her er et polynomium, stor n i kode, jamen så er et certifikat, jamen det er et bud på en beregningshistorie. Den har længde stor O af n i kode. Det vil sige, at den er polynomiel i størrelsen af input. Så det vi gør i vores verifikator, det er, her kommer verifikatoren, den siger på input en streng og et certifikat, så simulerer vi vores maskine N langs den beregningshistorien. Som C angiver. Og så spørger jeg simpelthen, hvis vores maskine N den accepterede, jamen hvad gør jeg så? Så accepterer jeg, eller så afvis. Og det er da i hvert fald en verifikator, så skal vi lige tjekke, hvad dens tidsforbrug er. Lad os nu se. At simulere beregningshistorien, som C angiver, og N, det er længden af X, jamen, det må så være O af N i kode, skridt det tager, fordi N har tidskompleksitet, stor O af N i kode, og det her, det er at se efter, om simuleringen accepterer, det tager konstant tid, så det her, det tager i hvert fald stor O af N i kode skridt, det er polynomielt, så V her, det er en polynomiel tidsverifikator. Så dermed har jeg vist, at hvis et sprog kan afgøres i non-deterministisk polynomiel tid, så har det sprog også en polynomiel verifikator, faktisk af samme tidskompleksitet. Det, jeg vil gøre nu, det er, at jeg lige vil kigge på nogle yderligere eksempler på sprog i NP. Og fordi jeg nu har to definitioner af NP, så kan jeg selv om, hvad for en af dem, jeg vil bruge. Jeg kan bruge, hvad for en, der nu er nemmest lige i situationen. Og det første eksempel, jeg vil komme med her på et sprog, som befinder sig i NP, det er sproget, der svarer til problemet, givet en multimængde. Og en multimængde, det er en samling, hvor hvert element kan forekomme flere gange, så en multimængde af tal, s, x1 op til xk,
og grænse K, jamen er der så en delmultimængde? Er der en delmultimængde S-mærke? AS? Således at hvis jeg nu summer alle tallene Y, der ligger i S-mærke, jamen så giver det K. Og det her, der er parametren jo S og K, så det her, det svarer til sproget, som jeg vælger at kalde subset sum. Det er sproget af alle de beskrivelser S, K, om det gælder, at S er en multimængde af naturlige tal. Og der findes en S-mærke, som er en delmultimængde af S, således at summen af alle de y'er, der ligger i S-mærke, den er lige med K. Og det er jo et forholdsvis nemt problem at forestille sig. Jeg kommer med nogle naturlige tal, så spørger jeg, er der en delmængde af dem, som kan summe til den grænse, jeg har angivet. Det er ikke svært at se. At subset sum. Ligger i NP. Her har vi en non-deterministisk afgører. Det kører i polynomial tid. Den siger bare på input S og K. Så gætter jeg en S-mærke, som er en delmængde af S, og så beregner jeg summen af alle de tal, som ligger i S-mærke. Og hvis den sum er K, så accepterer jeg, ellers så afvise, hvad er tidsforbruget af den her. Lad os se. Hvis nu at størrelsen af input, det er størrelsen af strengrepræsentationen af S og K, jamen hvor lang tid tager det så at gætte en delmultimængde? Jamen det tager højst O af en skridt, fordi jeg tager hver enkelt tal og siger, om det skal være med eller ikke skal være med. At lægge tal sammen, jamen det kan jeg gøre i, i hvert fald i kvadratisk tid. Og der har jeg højst n tal at lægge sammen. Det her, det giver noget med en i tredje skridt. I hvert fald ikke værre end det, så det her, det giver størrelsesorden O af en tredje skridt. Og det er der i hvert fald polynomielt. Så her har jeg en non-deterministisk polynomiel afgører for subset sum. Men det kunne da være dejligt, hvis det var en deterministisk afgører, som kørte i polynomiel tid, men sådan en har jeg så desværre godt nok ikke lige. Hvis der er nogen, der har en derude, så skriv til mig. Vi tager lige et andet problem også, som også er et meget relevant problem. Det er fra grafteori. Og lad G være en ikke-orienteret graf. Jeg siger, at en K-klike i G, hvor at K det er et naturligt tal, jamen det er en mængde af i alt K-knuder, som alle er parvis forbundne. Måske er det lige en god idé at have et lille eksempel på sådan en klike her. Her er en graf, og jeg kan finde mig en tre-klike. Det her tre knuder i grafen, de er altså indbyrdes forbundne, fordi der er i hvert fald en kant
mellem den knude der og den knude der, og der er en kant mellem den knude og den knude, og der er en kant mellem de to der også. Så ligegyldigt hvilke to knuder jeg tager ud for den her mængde af tre knuder, så er de parvis forbundet. Så det her, det er en treklikke. Og nå ja, det her, det er der forresten også en toklikke. Men det er ikke svært at se, at der ikke er nogen fireklikke. Fordi så skulle der have været en kant her. En kant her. Men det er der så desværre ikke. Nå. Klikkeproblemet. Det er givet en graf G og et tal K større end 0, er der så en K-klikke i G. Og parametrene her, det er så selvfølgelig stadigvæk G og K, så det her, det svarer til problemet klik, som er sproget af alle de beskrivelser af G og K, hvor G er en graf, med en K-klikke. Så nej, vi stammer ikke. Det hedder en K-klikke. Og igen, det er ikke særlig svært at vise, at klik, det ligger i en P. Her er en non-deterministisk polynomial Turing-maskine. Det den gør, det er, at den på input g, k. Det første, jeg gør, det er, at jeg gætter k knuder. P1 op til P1 op til pk. Og så siger jeg for hvert par knuder p, q, se efter om p, q har en kant i grafen, og hvis alt gik godt, så accepterer vi, ellers afvis. Hvor lang tid tog det her? Polynomial tid, fordi hvis nu jeg lager ind, hvad størrelsesorden af min repræsentation af G og K, jamen, hvor lang tid tager det at gætte K-knuder? Jamen, så kan det højst være N-knuder, så det tager højst O af N-skridt, fordi jeg løber knuderne igen og sætter streg ved nogen, sætter streg ved ikke nogen. Men sætter ikke streg ved nogen andre, mener jeg selvfølgelig. Det gør jeg non-deterministisk. Og dernæst, så løber alle knuderne igen på hver par af knuder, så ser jeg om der er en kant der, og der går jeg repræsentationen af grafen igennem igen. Og der er højst n knude, og repræsentationen af grafen skal løbe igennem. Så det bliver noget med O af n i anden. Og det er højst O af n i anden. Og så det her, det er også polynomielt. Så det her, det er en polynomieltids afgør for klik. Hvis man kigger på klik, så spørger vi i klik om, der findes en K-klikke. Hvis vi kigger på subset som, så spørger vi, om der findes en delmængde af knuder, en delmængde af tal, som vi kan udvælge således til deres sum af K. Det er nemt at tjekke, kan vi se, om der er en mængde af tal henholdsvis, en mængde af knuder, som fører til, at vi skal svare ja. Det er straks ikke så oplagt, hvordan vi finder den her S, og hvordan vi finder de her K-knuder. Så de her problemer ser ud til at være nemme at tjekke. Det er nemt at tjekke et bud på en løsning, men det er ikke oplagt, hvor nemt det er at finde en løsning. Så måske er de her problemer svære. Lad os prøve at kigge på det om lidt.